Så er vi til loppemarkedet i Store Kannikestræde. Og herude for Store Kannikestræde nummer 10 er noget Gedeskov, der har Vilhelm i sin båd. Hvad kan man købe, Vilhelm? Man kan købe en masse forskelligt. Jeg har en masse biler. I dag så har jeg Biler, ja. en masse forskelligt. Kort, spil, en stor politihelikopter. Ja, så har jeg også nogle cykler, 2 cykler og en barneslags cykel. Jeg kan ikke huske, sådan en her, der sidder. Ja, det er stort set det, jeg har. Okay. Er der sådan noget af det? Min mor har også bedt mig om, at hvis der er nogen, der kommer og køber, så kan de godt få sådan et magasin til Admiral Gedeskov. Har du fået sådan noget? Ja. Jeg lige indtil videre har kun fået solgt en lille legetøjshaj og og et busselskole. Okay. Jamen, det er flot. Det der mangler et her. Okay. Jamen, vi tages ved. Klokken. Hej.